Hvad er den der side så? Nej, der er blød i vejen. Der er lidt i vejen. Hvad skal du? Ja. Skal du ind på opdagen? Hvad? Skal du have samme opdagen? Nej. Han sagde, at vi skulle til Rebic eller sådan. Hvad er opdagen, vi skulle? Ja. Det er opdagen og jeg. Kom nu lidt, Carl. Okay, mungeving. Gør lige, du griner, Svend. Okay. Vende! Magnus! Højt! Se hjælp! Se hjælp! Se hjælp! Se hjælp! Kom! Arti ind og med! Lars, vær lidt til tøj! Hvad? Hvad? Skubbe! Gelser! Gelser, kom! Gelser, kom! Kom, Vigge Bæk! Du udfordrer! Det er helt anderledes, som siden her i dag. Albrechtsen! Tak, op igen! Kom, Vigge! Ja, kom til at stoppe højt. Det er sjovt, Phil. Nej. Kigger på det centralt, drenge. Fint, Gelser. Gelser, højre. Henrik! Skubbe. Arti, kom op! Højre! Drenge! Hvad? Er det på det? Har I sat prisen op? Ja, I sat op for 12. 11, 5 er bare. Var det ikke en 10'er for? Nej, det var sådan en 10'er. Kom igen! Kom på plads! Drenge, nu skal vi være klar derinde! Han hedder måske selv Svend. Nå. Kom igen, mand!
styr på ham der! Kan du godt se det deres kart? Se hvor? Kan du godt filme det? Nej. Fuck det. Malle, kom ind igen! Skub nu bare frem på ham! Fader Andreas! Sejt! Hold kæft, hvor er den lang dommer! Sådan, Buske! Masser af plads, Christian. Vi er nødt til at få det skubbet højere frem i nu, drenge. Jeg tabte OKS.
Det er en betalt til en pose. Jeg ved ikke, hvorfor der er smidt fugle af det. Det er hvis vi vinder i dag, jeg vinder over VB. Vinder over S. Ja, men hvis vi vinder, lad os bare, så vi vinder for 1 point i dag, vinder over VB. Pas op, Nash! Op nu, kig op nu! Tak, vi gør. Det gør vi. Det var i mandags. Hvorfor er Biel ikke med? Det er jo 16-1, det er lort. Det er pisse, ikke? Det er jo sådan noget kataminde.
Jeg sidder og fokuserer på kampen. Vandt vores anden hold i går. Det var vores. Vi vandt med et halvt anden hold over 16. første. Ja, det er godt. Ja, jeg scorede to gange. Ja, kan du huske det her? Det var den der, hvor vi ikke havde nogen udskifter. Efter 10 sekunder. Kan du huske det, vi var? Ja. Vi havde ikke udskifter, så vandt vi. Der er vores. Hvad kan du sige? Henrik, vi kommer nu. Så sæt far på, far på, far på. Jeg kan bare se hernede, så er det ikke sådan. Så skal det fandme være nu! Ikke frispark, jeg er på rigtig! Så, så, Andreas! Jonas, du får den her også ud! Fuck! Det giver bakke i frem! Bakke i frem! Spiller også altid bedst som underdog, man. Ja, OB, og vi kan altid, jeg ved ikke, hvad vi altid spiller. Vi spillede godt mod AGF. Vi har aldrig tabt 6 mål. Og så er der sådan nogle syg, hvor vi sådan ikke har uret, eller hvad det er. Det er sådan cirka på samme point med dem. Hvem var det, Roller, hvem var det? Prøv at se her, han skal ikke vejle ham. Hvem var det, Roller, hvem var det? Bare vær helt ærlig. Kom og blæst! Roller, det var Svend, yes. Det var ikke engang tid. Det var virkelig tykke dyr. Skub! Henrik, det er mænden! Henrik, det er kun mænden, du skal lægge af for! Albrechtsen! Så han, du skal have din trøje på. Han må ikke komme forbi nu, Albrechtsen. Han skal ikke have nogen trøje på. Det var noget bollebolle. Jeg skal have nogen trøje på. Albrechtsen, det er helt værd. Midten! Kom på! Med ham nu! Mathias! Andreas! Hvis de falder igennem midtbanen, så en af jer op! Hvad? Ved du, Jonas har svaret i Poulsen? Hvordan? Det var sådan, at det Poulsen spurgte hende. Så sagde hun, det havde jeg lige sagt. Og så sagde Jan, du kunne fandme også sige det. Vi havde troet, det var dig, der sagde det. Hvad er det? Jeg kan godt se, at han havde nummer 1 på et forårs, og tænkte sig godt. Det er ham, den anden. De hånede og skræbte ud, men de tager jo 14. Det gør vi også. Det gør vi også. Nej, men han starter ud. Albrechtsen! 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 Kom nu, vi tager bare
Andreas! Kom på! Kom nu. Fuck, det var... Hvad laver Andreas, mand? Hvad? Må man egentlig ikke gerne bokse den der? Hvis han Andreas spiller en bøge. Nej, men må ikke have bokset? Hvis det er en tilbagelæg, så kan du ikke røre den. Jeg ved ikke, om det er noget tilbage. Nej, det ved jeg heller ikke. Jeg tror ikke, gør andet. Enten eller. Ja. Ej, det gør mig ikke altid. Retur! Han lader den bare køre igennem, men det er fucking ned. Det er rigtig nødt. Prøv den ikke ud? Jo, men det er fordi, at mand, han, så den kører med ham ud, og så i stedet for bare tage trækker. Ja, i stedet for bare tage trækker, så tager den med. Carlos, du er stille i dag. Ja, jeg skal fokusere på det her. Hvad? Jeg skal fokusere på det her. Kan du også se en skid? Nej. Det er fedt, jeg tænker. Mærke på skyggeblod! Nogle gange ved du, at du er længere. Du er inviteret til en kompensation. Kom, kom, kom. Så den kæmper uden den der. Så den var du bare på. Hvad er det med i kirken? Du får en af mine råd. Jeg får ikke en skid, ikke? Vi er ikke, hvor vi kan lide. Det siger bare, at alle kan. Ja, det tror jeg, at dem også i glas. De siger, at de gerne vil have mere glas. Fikker blod! Fikker blod! Altså, nej, jeg tror bare, at det er sådan... Yeah. André, hun vil fandme godt lide mig. Jeg husker det. Kom her, Mikkel! Så kig op nu, kig op nu, Jelle er hurtig end Gelser. Er det? Ja, han spurgte frem i det der 100 meter. Det er ikke godt med Robo. Du skal nå slemt dig, Victor! Okay. Gelser er nok bare på shit. Ja. Det er Bjelle. Det ligner bare Bjelle fucking tønder. Det er okay, stærkt. Gelser! Du er en kultur, men du er nødt til at slippe den der. Nå, han tager hård bold. Han tager hård bold. Ja, han tager fald over bold eller sådan noget. Det er præcis. Det er lidt forskelligt. Jeg tror, jeg har en meget magt med bare smadret mod i træninger, der nogle gange så skyder. والله ده حكوا الحكي يا استاذ عشان قال انك الكل ترى لا عشان اللي من والله صغير مش تيجي من مش مره فاست انا حكوا الحكي حكوا الحكي يا اندريس هي وين بيد اوي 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 يا لاس يا جلسه Godt, Gelser! Jamie Vardy! Hvis Abdi... Ej, du lader ikke Abdi til den. Det er i hvert fald Abdi, det kan jeg godt sige. Skal Andreas så ikke tage den? Han tror det for sig selv. Lars Abdi! Og nu Abdi! Charlie,
Vi skal det til 5 meter, så det er fuck. Jeg tror, vi er endnu mere på det, drenge. Kør! Oh, shit. Shit. Nej, lige i skeden, mand. Jeg siger bare, jeg gjorde det samme mod Esbjerg. Det er bare det, der har jeg. Jeg blev lidt af hovedet, når jeg gik ind. Ja, det havde jeg også lidt af hovedet. Jeg sad lidt af hovedet, fordi jeg var syg mål, det der. Fordi det ser fucking godt ud, det der. Men det har også bare været nederen, efter vi har fået føringen. Jamen, nu ved vi i hvert fald godt, hvad de gør alle de andre gange i skyld. Når vi skal starte. Ja. Jeg tror også, Magnus har startet lidt længere inde. Jeg også altid, nej, det er ikke offside! Nej, det er det. Jeg tænker også altid, at jeg står fucking langt ud til at starte, men de kan bare spille lov, men flere gange, når de ligger ind. Jeg forstår ikke, altså når man går med, vil jeg aflevere den i stedet for bare. Feltet er her, ikke? Og så står jeg kraftigt med herude, og de er her, så de er også mig, men de laver altid nogle stikninger, som jeg knyder. Trække, trække, skubbe, skubbe, skubbe! Skubbe! Luk midten, kras ind, højre, højre, højre! Ham der målmand, han er pisse usikker. Åh, fuck dig. Mathias! Mathias, sikker! Sikker! Sådan, Mathias! Fuck, ja, det er en god kamp. Vil du lige tage ham ned? Hvorfor lukker I altid højere? Hvorfor lukker I højere? Jeg har lagt mig til. Jeg tror, jeg er fucking bange for, at vi brænder på hvad sker der for, at vi altid har spillet med OB og sådan noget? Det er sådan som fejl. Ligesom AGF, ikke? Det er sådan, vi også lige med. Fint løs, der kommer vi ikke bakker for dybt. Det er jo altid, men det er altid mig, der skal svine sig på en eller anden måde. Er hvad så det? Abdi! Så selv. Åh, pus, kom, kom, kom. Arbejde, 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 arbejde nu! Igen, hold nu presset! Jeg forstår aldrig, hvorfor den ikke bare ligger den der bold, som forstår bare ikke. Rolig! Jamen, så er vi bare. Hvad? Kom igen, blå! Ej, Thomsen! Jeg trykker over! Har du hørt, hvad der står? Vi lige scoret, ja. Vi kunne høre det. Det er simpelthen stærkt. Har du været briller, Thomsen? Tommy! Tommy, kan du lige komme? Altså, jeg har faktisk godt ud med briller. Ja, det må jeg altså. Thomsen! Thomsen! Du ser faktisk godt ud med briller. Det ser godt ud. Det ligner sådan, det passer, det der. Ja, ikke også? Det er sådan, alle ved sådan, klart og brændefilm. Vi har jo bolden, kør det på! Lyver vi? Agner, du løser, kom med den! You know it's all wrong. Jeg er ved at købe mig der, mand. Jeg har kun 10. Men de der klamme fluer, de sætter sig bare på en. Det er afskyld. Hvis vi scorer til 2-0, det gør. Så ender det med at bestemme kampen, dengang vi vandt 2-0. Der kom foran 2-0 til en ufortjent. Ufortjent, ufortjent. Nej, nej, men du ved, hvis vi får en 2-0, så er det måske ikke sådan. Kom ind! Oh, fuck, Agne, det er en tæt point. Det skal være dig nu. Agne, han er skidt. Agne, han er skidt. Hvad er det? Agne, han er skidt. Hvad er det? Videre! I må ikke miste den nu! Så er der langt dem! Hvad sagde han? I sprang! Blå, han nakker. Han nakker blå. Han nakker blå. Hvis han sender ham dybt, så nakker blå. Det kan man ikke. Det værste, han kan gøre det. Kom, Puske! Puske! Puske, nu! Ikke så fort! Puske! Hånd ned! Hvor krød han? Det er sådan, at de godt arbejde, Andreas! Hold nu hovedet koldt, drenge! Ja, det her. Det burde så ikke være noget skov her. Det er sådan, mand, så synes vi, at vi kan lave sådan en stil. Der får man måske noget rundt. Ja. Men her falder lidt, Mikkel! Kom!
du skal overhovedet ikke. Nej, jeg gør det lige så meget vores charm. Kom nu videre. 6 minutter til halvleg, drenge. Vi kan lige nå få et mål i den halvleg, drenge. Drenge, vi trykker på nu. Gå frem af. Kom, Aksel. Kig frem af. Det er OK. Så skubber vi den gang. Henrik! Henrik, fortsæt du bare! Videre! God bold, Victor! Ja, det var bare ligesom, ligesom. Ja, det kunne vi. Kan du ind og spille crazy, eller kan du ind og har vi nogen inde i feltet? Skal jeg skubbe mål? Kom ned! Vend det! Vend det, Andreas! Blå! Jeg skal stå, vi der. Kæft, hvor er der frispark igen der. Forlæng! Modsat! Ryk! Jamen så han er der modsat! Ja, så kom på os! Spil den lige frem! Kan du spille mulighed herfra? Der er masser af plads. Lidt ryk nu! Og ryk! Og send den! Kom nu med den! Andreas, han kommer bag dig! Mathias, afvente! Mathias, han kommer til dig nu! Kør. Udenom ham nu, så kør ham. Igen, Påske. Nej, flot. Påske. Kom med den!
Hosak! Hosak! Blodet er jo faktisk en af de der, kan du huske det, den der Winnie, der var fucking hurtigt. Blod, man prøver at tage bagfra mig selv. Er du huske ham? Jamen, der kan walke nu, hvis jeg kommer ind i midterforsvaret, så er der en Winnie der. Der var sådan en lille lort, der var fucking stærk. Det er Lå på plads! Bakke! Hvor skal jeg? Kom lige op en gang. Abdi! Kom den op, Rosat! Ja, kom på Mads! Stop! Hvem er det, jeg sætter far på? Nu kommer han! Hey! Sand ham! Kom nu afsted! Ja, der er ikke en af jer, der filmer. Kom nu! Filmer du, jeg ved. Tak. Det er